Vi er nu midt i Lemvig by, hvor Fisk i Byhaven står. Udsmykningen består af huset her, som børn kan kravle ind i. Huset er dekoreret med torsk. Billedet af torsk, der svømmer rundt og rundt og rundt, som et billede på det liv, vi lever i evig bevægelse. Op på toppen af huset er der små fisk, der svømmer til, så den livscyklus, som hele udsmykningen også symboliserer, bliver vist ved, at der bliver tilført nyt liv. Og i den anden ende, over på bænkene ved siden af, ser man den døde torsk fanget klar til middagsbordet, og de små sild, der svømmer lidt for tæt på et fiskenet med fare for at miste livet. Måske det, der kan minde os om, at vi skal huske at leve det, mens vi har det.